Hej og velkommen til den her video. I dag så skal jeg spille herinde i GTA 5 online sammen med Tia G. Vi skal altså have klaret nogle missioner, som jeg kan klare herinde i en Mobile Operations Center, som jeg står i lige nu. Lad os lige hurtigt hoppe over på en skærm herover, så vi kan se, hvilke missioner vi skal klare i dag. Vi skal faktisk have klaret tre missioner. Vi skal have klaret Health Track Bully, Exit Strategy og Mole Hunt. Og det går, kommer faktisk til at gå ret godt. End hvad jeg havde regnet med. Men ja, dem skal vi altså have klaret. Og så kommer der faktisk også til at blive uploadet en hel masse videoer på min kanal med GTA 5 online her, hvor jeg klarer missioner både alene, men også sammen med Tia G. Så det skal nok blive sjovt at få set alle de videoer, der kommer ud i fremtiden. Men jeg gider ikke at spille mere af jeres tid, så lad os bare begynde med at forklare de missioner. Oh my god. Den er fucking svær. Den er mega svær at styre den her. Ja, det kunne jeg se. Jeg kan have en bil. Den står inde i forhold til, når man kigger udefra. Ja, jeg kan have en bil lige her, så kan jeg opgradere den. Og jeg kan ikke smide den. Hvem er det der? Altså, hende der den anden. Hun hed Lars eller sådan noget. Nej, det var Torben. Og det der, det er Katrine. Det er Katrine, eller hvad? Bro har fået en campingvogn. Okay, den er meget større end når man kigger udefra. Ja, du kan sidde her. Jeg kan opgradere den her lastbil, så herinde så kan man styre med turrets og sådan noget, kanoner og sådan noget, der kan være på siden af den her trailer her. Kan jeg være henne, mens du kører den? Ja, det kan du. Ja, okay, vi skal klare missionen. Det her, det er min favoritmission. Prøv at gætte hvad? Den hedder Mole Hunt. Muldvarpehunt. Så vi får nogle biler, og så skal vi hen og flække nogle andre biler, eller jamme nogle biler, så skal vi flække dem og sådan noget. Du tager bare den der bil lige der. Skal vi tage den? Tag en bil, hva'? Okay. Der er en masse folk her. Der er en masse folk, man skal skyde. Jeg kører galt, mand. Sådan her. Ej, er det dig, der kører foran mig? Nice. Ja. Okay, go to Elysian Island. Så skal vi over til et sted, og så skal vi finde en eller anden mål. Vi skal finde endnu en bil. Nej, nu skal vi dræbe hinanden. Nu skal vi nok. Hvad laver du? Nej. Jeg kiggede foran. Jeg fik en lastbil til at eksplodere og køre ind i en anden bil, som stoppede hele trafikken. Og så væltede den op. Jeg hører et eller andet mexicansk musik lige nu. Okay, der er mange folk her nu. Hvad fanden er det for noget mexicansk musik, det her? Jeg ved ikke, men der er mange folk. Der er en helikopter! Der skrider helikopteren ned. Fik helikopteren. Der er flere. Jeg fik en der. Jeg kan ikke se ham. Hvor er du? Ja, jeg kører rundt og skyder. Hvor er den der helikopter? Ja. Jeg skyder en helikopter ned. Jeg kører lige over til dig, fordi... Øj! Kan jeg få lidt mere afstand fra dem der, når jeg er... Kan man ikke bare bruge missiler på dem her? Jeg skyder den der, så skyder du personen. Så skyder ham der. Jeg prøver til at dræbe ham. Jesus Christ. Nice. Jeg fik ham. Ja. Okay, nu skal vi bare køre tilbage og overleve. Damn! Det gør det lidt farligt, det der. Jeg skal passe lidt på, når jeg springer de her biler løs. Så blev den mission klaret. Hvor meget får vi? 14.000! Og det var på easy mode også.
Sådan der. Jeg er stadig ikke engang over ved B. Åh, den er flippet! Okay, er der lige en hvad det, der hedder sådan en... Jeg fik den. Næsten. Er du taget derover? Kom her. Hvad er det, vi skal? Nej, jeg røvede vandet. Oh my god, bro. Jeg røvede vandet. Fuck. Ja. Jeg fik ham. Hov. Let's go. Så skal vi så bare... Så skal vi væk igen. Så skal vi bare forbi den der linje. Så... Se. 15.000. Ja, det var nok 4 døde. Ja, fordi vi fik 14.000 før. Okay, vi skal klare en anden mission. Og lige for at prøve lidt forskelligt ud. Så. Dem, jeg tror, der er nemmest for os, det er en, der hedder Severe Weather Patterns. Health Track Bully Exit Strategy. Vi skal over hente en bil med, med nogle kanoner bagpå. Og jeg tænker, at den bil, den kører du. Ja. Hvad laver du? Don't shoot me, man. Don't shoot me. Okay, vi skal... Vi skal... Jeg ramte broen. Når du kommer op herop, så tryk Q med det samme. Ja, okay. Du skal ud ham der. Jeg skal ud ham. Okay. Kan du se... Kan du se de to derovre ved den bil, der er vandet? Derovre. Der kommer en gående herovre. Ja, okay, kan du skynde dit... Vi skal måske vente til han vender om og går. Jamen nej, men han går nok forbi her lige om lidt, så kan vi så kan jeg skyde de to personer der måske, så skal du skyde ham der går. Ja, da vi får se hvad han vil. Vent, vi får lige se hvad han vil. Er du klar? Jeg skyder ham til højre. Ham til højre. Er du klar? 3, 2, 3, 1, go. Ham der... Super, okay. Nu skal vi bare gå. Og der er en derovre, ham skyder lige. Okay, der er mange folk her. For helvede, jeg bliver skudt bagfra. Ja, herovre. Bagfra. Øj, død. Der kommer en der. Jeg holder øje med den her side der, så holder du øje med den anden. Jeg tager bagfra. Ja, jeg tager her. Over fra siden. Der kommer en der. Yes. Okay, vi kan tage bilen nu. Nu har vi førtøjet. Jeg tager. Jeg skyder. Kommer du. Nu skynder. Jobber sådan det er, det siger du ikke. Okay. Det er vildt. Hvor var det? Bare kør. Jeg styrer på det. Jamen, jeg har også en pistol, hvis det er, så jeg er nødt til det. Ja. Den er ikke lige den hurtigste bil. Nej, det er det godt nok ikke. Okay, nu er der en masse mennesker bag dig. Bare kør. Ja. Yeah. Oi. Nice. Nice. Der var den der. Du var. Så skulle ikke have færre. Mission passed. Let's go. Before vi så. Sådan der, okay. Yeah. Ja, vent lige, jeg skal... Okay. Jeg skal på! Vent lige! Nej. Sådan der, nu er jeg. Hvor skal jeg køre hen? Du skal bare køre efter flød. Bare lad være med at køre ind i det. Ikke køre ind i det! Oh.
Og den er den er god dyb. Nej, nej. Vi vinder bare hovedet. Nå, er der nogen helicopters? Oh my god. Det er sygt. Der kommer en helikopter. Nå, oh, det er vores, det er vores, ja. Nu løber de ind i helikopter. Ja. Nice. Og vi got this. Fik den. Så skal vi over til ny, eller hvad? Ved jeg ikke. Ja. Nej, det er fordi, der kommer sådan en der... Go to the final location. Kommer ind på den anden side her. Ja. Der er en helikopter. Ja. Der er nogen foran os. Hvor skal vi hen? Lige... Okay, vi skal ud af det her område her. Hvor? Jeg kan lige se... Hvad skal vi? Point. Vi skal ud af det her område her. Bare kør derover. Så sætter waypoint. Jamen, jeg kan ikke se de waypoint. Rigtigt? Okay, bare kør her. Fitter lige den der. Okay. Hvad sker der? Det vil jeg gerne se, om jeg kunne tage en gennemvej. Jeg bliver så forvirret, at jeg sidder hjemme ved alle skider. Jeg flyver over det hele. Oh my god. Du bliver bare så længe rundt, mand. Ja. Yeah. What the fuck var det der? De rammer bare lidt. Det var en lyskryds. Den der krydslys. Krydslys? Nå ja, det var lyskryds, ikke krydslys. Krydslys. Let's go. Nej. Oh my god. Og det var det for den her video. Håber I nåede videoen. Like og subscribe til Mooka, fordi han prøver at ramme 1000 følgere, hvis han altså ikke har. Skal vi lige se, hvor mange følgere du har? Vi har sindssygt nok. Vi har nogle crazy missioner. Vi fik nogle monies. Ja, like, subscribe, alt det der. Kommenter, hvis jeg har det. Jeg ved ikke, om jeg siger, jeg er ikke en YouTuber. Man kan godt sige, at jo, du er. Du er ved at kæmpe nu.